En lille morgenstemningsvideo. Vi er 210-20 km uden for Athen. Har lagt camp et ret flot sted i dag. Sådan en lille bjergdag. Med en dejlig lille flod. Strømmer forbi. Vi er cirka 2 dage ind til Athen. Og det er... Hvad er det, onsdag i dag? Torsdag? Torsdag i dag. Hvordan er det, de gæder derhen? Vi har også gædepanik her. Der kommer rigtig mange gæder hen mod os nu. De er bange for os. De er umiddelbart lidt bange for os. Og jeg er sgu også lidt bange for at blive stampede af dem, for at være helt ærlig lige nu. Bare kom! Vi gør jer ikke noget. Der er en gedehyrdemor, som er sindssygt sur, altså. Hun råber og skriger efter gederne. Ja, I kunne høre hende der. Dejlig dame. Gedehyrdefaren virker lidt mere... Han er lidt mere rolig. Rolig. Nu er de blevet lidt interesseret i Henrik. Nej, det er lige brød, er det det? Ej, nej, fuck det. Yeah! Det her, det er en ret morsom morgen. Vi har sovet super godt sted. Hallo. Hallo. Jeg er blevet tidlig i morges vækket af en hund. Vækket af en vild hund, der stod og spiste på vores dåsemad. I går aftes var der den sindssygeste store klamme edderkop, som jeg troede var en skorpion, der løb hen mod Henrik. Så, ja. Men nu er det morgen. Og nu skal vi videre mod ting.